Oh. In a moment, eh? De er også søde. Hvorfor er der en hest? Jeg tror, de står dernede bagved. Der må vi gerne se. Så skal I gå rundt om. Hvorfor har du en kikker? Fordi jeg tager video. Og hvorfor er det en hue? Jeg synes, det gød er så fede. Har du tabt noget? Ja. De der. De der. Ja. Hvor er hesten her? De står nede på den anden side, hestene. Baby. Måske. Jeg synes, at gødene er så fede. Ja, de er søde. Jeg synes ikke. Har vi sagt til de andre, at vi skal hjem nu? Vi har faktisk set hestene, da vi gik ned. Ikke også? Men lige nu, der skal vi faktisk tage hjem, så vi kan spise picnic. Så I skal komme med nu. Og så skal I finde jeres mor og makker.
Thank you.